Ja, det har vi taget ud. Og... Bro. Hvad sker der? Det er Vicky Tusind, ikke? Ja, det er det. Han har lige kommet til hvor man spiller fodbold. Altså, hvor man spiser op. Nå, nå. De hylder, at han har spillet rigtig godt fodbold. Er det rigtigt? Jo, det er også okay for sjælder. Velkommen. I det her vi tager ud til Hobo. Din dejlige dreng, som altid går på banen med godt humør. Og det har sat i gang i Mads Vilsom, Målnæse. Hej, Razak. Ah, for helvede. Det er godt at sige dig, mand. Ellers det, som du har, vi er, ikke? Du har skåret masser af mål, men så du startede i Midtjylland, som du fik ikke skåret nogle mål. Hvordan kan det være? Det er det her med at være ung, og så skal op i en helt ny trup. Jeg har måske været vant til at være meget i klubben satset på som ungdomsspiller, og havde været vant til at score mange mål for U19 og U17. Det er så svært ved at føre med op til førsteholdet, i det jeg fik nogle selvfølgelig bedre spillere at kæmpe imod, og derfor har jeg jo så prøvet at søge nogle nye græsgange, og nu står jeg her, og det er jeg jo rigtig glad for. Det er jo fedt, når man går og drømmer om noget, og slår igennem, at man så måske er på vej til det nu. Det, det er jo dejligt. Ved du, hvordan I kommer til træning i dag? Jamen altså, det er lidt specielt i dag, fordi der er jo kamp, så reserverne de spiller. Ja. Og vi er jo ikke så mange i truppen i Hobro. Nej. Så når reserverne de spiller, så er der altså ikke ret mange tilbage. Nej, det er jo ikke. Hej, hvem? Hej, jeg kan holde lidt i nyår. Tak skal du have. Jeg hører, at I er kun 10 i dag på banen, så jeg kan klemme om i dag. Eller? Ja. Du må meget gerne være med. Er det rigtigt? Vi har kun én målmand. Du må gerne stå i kassen. Okay, jeg ved ikke, I skal gå hurtigt. For satan. Vil du have noget opskød? Ja, selvfølgelig. På onsdag. Hvor meget skal du have? En helt god. Det kunne være fint. Er det halal? Ja, hvis vi gerne har halal, så kan vi lave det halal. Jeg vil gerne have det halal. Hvordan er det at komme tilbage til Jylland? Jeg har allerede fået tilbudt at bo ude på Masses gård. Er det rigtigt? Ja. Hold da helt fast. Han sagde bare, at jeg skulle stå op klokken 5:30, og så skulle jeg fodre køer. Det synes jeg, det er en holdkammerat. Så Mads? Altså, hvordan går det? Det går fint. Er det høsten, det handler om her til sommeren, eller det er fodbold, det handler om? Høsten? Er det mere køer, eller? Det handler om fodbold. Det handler om fodbold, ja. Ja, det gør det. Ja. Det gør det. Nu er jeg nået Emil ikke her. Er det dig så, de skal frem på banen og slås med forsvaren, eller hvad? Ej, jeg tror, det er over min tid at skal ligge deroppe. Og der er nok, der kan slås med dem. Jeg tror, jeg skal blive, hvor jeg er. Det er vist der, jeg gør mest gavn, tror jeg. Ja. Hvad? Hvad spiller vi om? 10 strækker. Ja. Er du med? Ingen hoved, pingpong. Hold kæft, hvor er du god, Razak. Hey! Får vi det på bobben, det her? Kom her hen der. Ej, du tager det. Jeg simpelthen ikke. Ja, Razak, hvem skal det? Jeg får køre af ham, jo. Nej, det er vildt, du får den der. Undskyld, chef. Ja, her. Han er bøf. Nu her, når Emil er væk, ja. Hvem skal så slås i angriberen, så vi som kan score mål? Vi spurgte om Razak Pimpong, han kunne. Det kunne han ikke. Han har fået sig et nyt job, jo. Så nu kigger vi os om, hvad der går af frie spillere. Hej! Hvordan du er over det hele, mand? Det er fordi, jeg er sort, jo. Ja, det er det. Nu, Emil er væk nu. Ja. Hvem skal slås med forsvaren? Ja, det er rigtigt. Vi har rigtig mange gode spillere. De er her godt nok ikke lige i dag. Skal vi kigge rundt her? Vi har en stor fyr derovre. Ty, prøv at se ham deroppe også. Ja, han er bare klar. Han er målfarlig. Ja. Han er vanvittig. Nu kan jeg nå, Emil er væk. Kan du stadigvæk score mål? Ja, det tror jeg da godt. Vi har mistet en rigtig stor spiller for vores hold, og en vigtig spiller, men vi har også fået nogle andre gode kræfter ind, og jeg er sikker på, at når sæsonen går i gang nu her, så har vi også folk, der kan lave mål. Hvor mange mål tror du skal score, inden du bliver solgt? Det ved jeg ikke, hvor mange mål skal. Det er jo lidt svært at sige, men hvis jeg gør de ting, jeg skal, så tror jeg også på en dag, så skal jeg nok komme afsted, ligesom vi har set med Emil nu her. Det kan være, at Emil er væk. Men du kan sige, at det humøret er helt op. Jeg
helt sikker på, at man finder Hobro i Superligaen og Sønderjysk den her år. Tak for det.